Hej og velkommen til Jobclub. Jobclub er rekruttering via personlige netværk. En slags systematisering af den måde, man har rekrutteret på i århundreder, nemlig ved at spørge, kender du en, der matcher denne stilling? Derfor har vi i Jobclub to målgrupper. På den ene side har vi virksomhederne. De henvender sig til os, når de skal finde en ny medarbejder. At de vælger os frem for et traditionelt rekrutteringsfirma skyldes, at vi kan tilbyde rekruttering til en lavere pris, og så har vi kontakt til langt flere potentielle kandidater, end en headhunter har. Det skyldes, at vi har et stort netværk af ambassadører tilknyttet Jobclub. Vores ambassadører er helt almindelige mennesker i alle aldersgrupper, brancher og ledelseslag. De har meldt sig som ambassadør, fordi de gerne vil hjælpe deres venner med at finde det perfekte job. Som ambassadør skal du oprette en profil, der fortæller lidt om dig selv, og hvor du skal fortælle os, hvilke jobs du er interesseret i, og give os et praj om, hvordan dit netværk ser ud. Det kan du gøre på to måder. Du kan oprette en søgeprofil, der sorterer helt bestemte jobs fra. Hvis du for eksempel har en ven, der søger et job som butiksslagter på Sjælland, så laver du en søgeprofil med de kriterier. Du kan også oprette netværksprofiler. Det gør du ved at importere hele eller dele af dit netværk via LinkedIn eller Facebook ind på din profil. Når en virksomhed så kontakter Jobclub, så bliver der lavet en jobannonce. Denne annonce indeholder nogle stikord, der knytter sig til jobtitel, erhvervserfaring, geografi, branche osv. Disse stikord bliver matchet med din profil, og hvis der er et stikord, der matcher, får du jobbet sendt til din mailbox. Det kan være fordi, der søges en butiksleder. Hvis du har en søgeprofil, der søger efter butikslederjobs, eller en af dit netværk har arbejdet som butiksleder og angivet det på Facebook eller LinkedIn, så er der et jobmatch. Så får du som ambassadør jobannoncen sendt til dig, hvorefter du skal sende den ud til den eller de personer i dit netværk, som du mener vil blive glade for dette jobforslag. Vi vil gerne indrømme, at i Jobclub, der er det ambassadørerne, der gør arbejdet. Fordi vi har et netværk af flere tusind ambassadører, der gerne vil hjælpe deres venner med at finde jobs, behøver vi ikke have dyre headhunter ansat. Derfor kan vi tilbyde rekruttering til en lavere pris og mere effektivt. Og så får kunden der kun ansøgninger fra kandidater, der er blevet personligt anbefalet at søge jobbet. Vi kan ikke aflønne vores ambassadører, men vi kan belønne dem. Og det gør vi gennem et pointsystem, hvor man sparer op hver måned. Jo mere aktiv man er, jo flere point får man. Mange af vores ambassadører ønsker dog ikke at blive belønnet for at hjælpe deres venner. Derfor kan pointene doneres til velgørenhed, som hver måned bliver til et kontantbeløb på mellem 20 og 40.000 kroner. Vil man alligevel gerne have lidt for det arbejde, man har lavet, så kan man konvertere pointene til lodder i en loddetrækning om nogle lækre præmier. Vi har de seneste måneder sendt 3 ambassadører på krydstogt i Karibien og andre på ferie i Europa. Rigtig mange andre har vundet weekendophold, middage, champagnebrunch, vinsmagning for vennerne og meget, meget mere. I Jobclub brænder vi for det, vi gør, og vi er meget stolte af, at vi har skabt så stort et netværk af mennesker, der ønsker at gøre noget godt for andre og være med til, at flere og flere mennesker finder deres drømmejob, som kan udvikle dem både professionelt og personligt. Vi glæder os til at få dig med i Jobclub.